os jo hver onsdag aften med at lege med tog, faktisk. Det meste anlæg er jo en eller anden form for spejl af Stevns med Østbanen, hvor vi har en hel del bygninger. Næsten alle sammen, det er jo originalt, der så er bygget i 1-87. Og det er egentlig noget, der interesserer rigtig mange mennesker. Og vi kan også se, når vi har besøgende, hvor begejstrede de bliver for alle de der småting og alt det der forskellige. Vi startede i sådan et lånt lokale lidt ude på landet, ude ved hobbystallen, og så lykkedes det at få lov at købe for få penge, købe det her gamle spejderhus. Jeg tror, vi overtog spejderhuset i januar 16. Der skulle være en eller anden form for fælles enighed til, hvad det egentlig var, man kunne tænke sig, at det skulle være. Og noget af det var selvfølgelig af dem, som startede oprindeligt, hvor Orla var Orla Nielsen var starteren af det hele, som jo også havde nogle idéer, og der var flere her, som har danske tog. Og så var det jo naturligt nok at lave noget af det lokale, og det er også noget, der interesserer mange. Og det er derfor, det er sjovt. Samtidig, når der kommer nogen på besøg, så siger de, hov, den bygning står der ikke ved siden af den, så vi har sådan lidt kunstnerisk frihed.